Tweaks dækning af Computex 2018 direkte fra Taipei er blevet mulig med støtte fra Cooler Master. Cooler Master har et bredt udvalg af PC-hardware og tilbehør og er super aktiv i deres støtte til case modding communityet. Følg linket i beskrivelsen for meget mere information. Make it yours med Cooler Master. Nøjagtigt ligesom sidste år, så afholdt AMD i år også et presseevent på Computex, som jeg selvfølgelig også var med til i år. Og det hele startede ud med en masse rosenrød marketingsnak, hvor AMD og deres partnere forklarede, hvor godt det var gået siden lanceringen af Zen, Ryzen og Vega, så de stod og klappede hinanden lidt på ryggen et godt stykke tid fra scenen. Heldigvis har AMD altså noget at have det i, for siden de lancerede Zen og Ryzen CPU'erne baseret på Zen-arkitekturen, så har de skubbet godt og grundigt til CPU-markedet. I en del scenarier er Intel altså stadigvæk kongen af CPU-ydelse, men på rigtig mange områder er Zen og Ryzen altså kommet ind og har overtaget. Og så har de også fået skubbet rigtig meget ved den måde, som Intel hidtil har drevet deres forretning på, hvor vi for eksempel ikke har set den store udvikling i antallet af kerner på mainstream CPU'er, så har AMD altså brugt det døde vande med Ryzen CPU'erne, som giver mulighed for flere kerner til en konkurrencedygtig pris i forhold til Intel. Så AMD ånder altså Intel i nakken, hvilket har været super godt for konkurrencen på markedet, til stor glæde for forbrugerne. Så selvom man stadigvæk sværger til Intel, så ender man altså med at vinde på udviklingen trods alt. Der bliver flere og flere produkter tilgængelige på markedet med Ryzen og Vega under motorhjelmen fra producenter som både Dell, Asus og Lenovo, så AMD er altså ved at være et fornuftigt alternativ for rigtig mange. Og en del af partnerne var også med til arrangementet, hvor de præsenterede deres nye produkter som laptops og andet, som vi også kunne se i et lille demoområde. Men også i det professionelle felt slår AMD altså større brød op, og AMD's CEO Lisa Su var rigtig glad for at kunne fortælle, at AMD med deres EPYC CPU'er gjorde et større indhug i servermarkedet, end de har gjort tidligere. Og i den forbindelse kunne Jim Anderson fra AMD også løfte sløret for den kommende Threadripper 2 CPU, som han bekræftede vil lande senere i år. Produktionen den kører fuldstændig som den skal, og der er forventet lancering i 3. kvartal i år, så altså lige rundt om hjørnet. Topmodellen kommer med massiv 32 kerner og 64 tråde, så altså et godt trin op ad stigen i forhold til tidligere generation. Og den nye Threadripper CPU er stadigvæk på TR4-soklen og vil kunne bruges i eksisterende bundkort. Men om der i forbindelse med lanceringen vil komme et nyt chipset, sagde de altså ikke noget om til eventet her, så det må vi vente lidt på at finde ud af. På den grafiske side kunne Lisa Su også meddele, at deres produktion af næste generation grafikkort fra deres side af, som er baseret på en 7 nanometers produktionsproces, kører på skinner, og AMD altså meget snart vil kunne begynde sampling til deres partnere, og de har forventet lancering senere i år af deres Instinct-kort til det professionelle marked. Og de kort kommer med 32 GB HBM-RAM, og de viste på scenen også en render-demo frem, hvor kortet altså fik lov til at flex med de her massive muskler. Lisa Su kunne også bekræfte, at der er gaming-versioner af de nye kort på vej, og de vil komme med en alt for lang tid, men var altså ikke mere specifik end det, så vi må vente på nyt på den front for at få flere detaljer. Så AMD var i det hele taget meget tilfreds med, hvordan tingene havde udviklet sig, og deres planer i forhold til fremtiden, og deres roadmap ser ud til at holde stik. High-end desktop-brugerne har noget at se frem til snart med Threadripper 2, og så kan vi andre se frem til mere nyt om 7 nanometers grafikchipsene, mindet mod gaming, når AMD forhåbentlig frigiver noget mere information inden alt for længe om det. Af andet gaming-relateret nyt, så fortsætter AMD også med at udvikle på FreeSync-teknologien til skærmen, og kunne meddele, at der nu på en række af Samsungs QLED-TV'er vil være mulighed for at benytte FreeSync. Det kan selvfølgelig komme ind til gode, hvis man har en computer med Radeon-grafik sluttet til sit TV, men altså også nu, hvis man har en Xbox One S eller Xbox One X, som også understøtter FreeSync. Så der er mulighed for at få et mere flydende spiloplevelse i stuen på både PC og Xbox fremadrettet. Det var en lille opsamling på AMD's pressemøde. Hvorfor en af nyhederne ser I mest frem til at få fingrene i? Er I til Threadripper 2, eller er det de nye grafikkort, når de lander inden alt for lang tid? Forhåbentlig i hvert fald. Sving forbi kommentarfeltet, og lad os høre jeres mening om nyhederne fra AMD. Og så stor tak, fordi I kiggede med i endnu en Computex-video, og endnu en gang tak til Cooler Master, som gør det muligt for mig at være hernede og se på tingene personligt. Spring endelig forbi kommentarfeltet, hvis I har spørgsmål til noget af det, jeg dækker hernede fra, og ellers så ses vi i den næste Computex-video inden alt for lang tid, lige her på Tweak.